Hello, this is Tripod Talks. We are now at the Danish National Museum. We are here for the Danish App Awards 2011. And it's our very first video podcast, so we're looking very much forward to see what's going on and to give you a nice presentation of this App Award. See you. Now we're inside the National Museum and we have a nice atmosphere at this Danish App Award. Good people, there's a little beer, as you see here. So it's a real award show. We have lots of designers, lots of coders here, and interesting people. We had a little trouble getting in because of bodyguard standing at the door. He was a big, tall guy, you know, strong. But I arm wrestled him, and we got in. Now we're inside. Looking forward to see what the Danish App Award show have to offer, and which apps are going to be the number one app. So see you. Catch you on the flip side. Now we are at the actual event and we got Nikolaj Kaus, Tripod Talk photographer right here. So Nikolaj, hey guys and girls. Are you looking forward to the show, Nikolaj? Yeah, actually I have. Yeah. I've been looking forward to this show for 3 hours or something. Only 3 hours? So I've been looking forward, you know, for a week or two. This is the guy, you know, playing the real photographer. We're just as a professional as he is, you know. He got him a nice education. We got 5 minutes of trying with this camera. Oh, it's starting. Ready? Og Danish App Award, det er stiftet for en gang om året for at hylde fremragende danske apps. Apps, som sætter nye standarder for design, brugervenlighed og funktionalitet. Apps, som der er lagt spattevis af kærligheden i at lave, og som bygger på et fundament af gennemtænkt konstruktion, gennemført kvalitet, forliste parforhold, og så måske mindst et ikon, der er så fagligt og indbydende af typer, som jeg vælger at klikke helt vanvittigt inde i iTunes og downloade en helvedes masse apps, så jeg kan trække det tilbage til 25-årige. Så vinderen af Usability, kategorien er Songkick af Songkick og Shape. Songkick er sådan en musik-app, som scanner din bibliotek, finder ud af, hvilken musik du godt kan lide, og så foreslår den hele tiden koncerter i dit lokalområde. Ja, selvfølgelig også vælge, hvis du gerne vil tage til London for at se London, så kan du også vælge London til lokalområdet. Fedt. Jamen Christian, hvordan synes du, aftenen er gået? Jeg vil sige, nu fik I jo awarden, men hvordan er resten af showet her? Det er jo jer, der... Vi har jo været med til at arrangere det, ikke? Ja, netop. Ja, det har jo været fantastisk, altså kig på setting. Vi endte i Nationalmuseet, fordi at vores holdning til apps er, at design og eksekvering, det skal være top-notch. En god app er kunst. Så passer Nationalmuseet bare kanon godt til det. Det er nogle gode rammer, I har fået her. Det har været fantastisk. Aftens største pris. Prisen for årets ære. Og til rundvalget, så vil jeg byde velkommen til juryformand Nikolaj Sonne. Jeg er sindssygt bæret for at stå her. Jeg synes, det er fedt, der er så mange. Bare godt om det. Bouillon-tern. Jeg bor et sted inde i mit hoved, hvor jeg synes, computer er fuldt. Fantastisk. Meget, meget svære at bruge. Smartphones, det er at det er computeren til alle dem, der ikke er uddannet i at bruge computer. Og det er ikke sådan en elitær ting, det er en computer, som alle kan tage op og få glæde af nogle af de her digitale muligheder. Vinderen er en applikation, der ikke er den der nemme og hurtige. De skal da også have en app-løsning. Det er en app, der er udviklet med brugeren og brugen i absolut højeste prioritet. Prisen går til Danske Bank, Trifork og Design Team for Danske Mobile. Tusind tak. Det er en stor ære i den grad. Vi har været med til at gøre banken eller bank mere simpel og mere lige til for vores kunder. Der er ikke så meget at sige. Det har været en fantastisk rejse, og vi håber, at vi kan blive ved med at udvikle det vi har gang i. Tak for prisen. Hvad skal jeg spørge mig om? Det er sjovt. Jamen, jeg er jo den store ære blevet inviteret
til at sidde i jury og være med til at vælge vinderne. Der var en meget lang liste af apps, og så derudaf var der valgt nogle apps. Ja. Og så sad vi simpelthen og legede med dem en hel eftermiddag og legede, og så fik ud en liste og bedømte i nogle forskellige kategorier. Hvad kunne man lide, hvad kunne man lide? Altså, hele arrangementet er lavet af Sugarcoat. Ja. Jeg er udelukkende inviteret som medlem af jury. Meget pænt. Ja, og det er jo, det gør det jo bare bedre. Og nogle rigtig gode jurymedlemmer, det har været vigtigt, det har været en kerne bag prisen. Og, I fik blandt andet Nicolaj Sonne til at komme. Sonne har været vores juryformand og kommer også til at være det i fremtiden. Ja. Han er dygtig, han er rigtig dygtig til at lave, rar mand, og han har, jeg ved også, I har snakket med ham, han har været hele aften og gjort noget ud af det. Men lige så meget også de tunge som teknikere, vi har haft, har gjort et godt arbejde på jury. Det var simpelthen Nicolaj Sonne tilbage i hans Gear-TV-tider, hvor jeg loggede ind på mest håbløse brugerinterface, som Gear havde lavet til at vise deres tv med. Og så jeg ellers Sonne i fuld web-tv-hopla vise mig iPhone og alle dens fortræffeligheder. Ja. Og efter jeg tænkte, sådan en må jeg have. Og det er der, jeg startede med at arbejde med apps, og ikke arbejde, men bare at bruge apps. Det har så taget mig til, at i dag så er jeg med af et fantastisk udviklingshus, hvor vi laver fede ting til iPhone og Android. Så det skal man også huske. Ja, ja. Det er det næste rigtig, rigtig store blockbuster, bliver dem, der løser discovery-problemet. Ikke? Du har en app store i øjeblikket, hvor folk... Du skal bare give folk en undskyldning for at bruge 12 kroner. Ja. Bare en undskyldning. Det er rigeligt, så trykker de køb. Deres problem er reelt set, at de kan ikke finde ting, hvor de har en god undskyldning for at overkomme selv til at købe noget for. Så løser du discovery-problemet, hvor du laver en app, som fungerer som en app store, hvor at du får vist apps, som du synes godt op på en eller anden intelligent måde. Så sidder du med sådan en total thriller. Så laver du en Skype-gang 2. Scriber Talks! Hvad laver du i den virksomhed, som du har været på? Jamen, vi leger også lidt selv med at lave nogle apps, og har selv lavet et par stykker. Og som sagt, så er vi her for at få noget inspiration fra nogle af de hårde drenge også, og for at være med op på beatet. Prisen til bedste designet app gik til den rigtige vinder. Ja, det synes jeg bestemt, den gjorde. Den Civetta Spain, der er siddet nogle rigtig kreative drenge på. Nu sad jeg selv på siden af dernede og snakkede lidt med dem, og de er dygtige. Det er en god historie, to brødre, som den ene er kreativ, og den anden er hård koder, og de har hygget sig lidt med det. Det er det rigtige team, de har der. Ja, det må man sige. Der har været kærlighed bag det. Det er tydeligt. Jeg mener selv, at vi har lavet et godt produkt her, som er lanceret for en 14-dages tid siden, en app, som hedder Man of the Match, okay, hvor man stemmer på kampen spiller efter en eller anden vildsmand som en form for holdsport. En fodboldkamp eller en håndboldkamp? Ja, en håndboldkamp. Okay, ja, spændende. Ja. Så, og den ja, er ude nu og er blevet taget rigtig godt imod, og nu må vi se, om folk kan blive stadig ved med at have interessen for den. Spændende. Ja. Jeg står her med to tilskuere, der er med, og hvor man lige tager lidt ud til. Bagerste række. Når I er biograf, man sidder allerbedst på bagerste række. Nemlig. Hvordan synes I, showet var? Skide godt. Ja, det var rigtig fint. Gode mennesker. Og ikke for langt. Altså, jeg var meget tilfreds med, at det ikke sådan varede for længe, og der var ikke for meget sludder. Eller sådan. Det var jo sagt det, der skulle. Ja. Now Danish App Awards 2011 is over, and we think we got a good result, and all the awards were given out, and we found the winner, and the winner was Danske Bank, which has made a very good app. I unfortunately don't have the app myself because I'm a customer at Nordea, so I actually haven't tried it, but it looks very nice, and compared to the one Nordea has, it's well, way beyond that. So yeah. The beautiful scenery is over, the Danish National Museum. So for now, Fiber Talks is over and out, and I'll see you next time. So keep watching Fiber Talks, and yeah, the future will bring something good. I know it. See you.